Hej og velkommen til vores gennemgang her af title tags og metabeskrivelser. Som tidligere nævnt, så er title tag og metabeskrivelser, det er metatags, man indsætter der bliver indsat i kildekoden på de forskellige sider, man har på hjemmesiden. De fleste CMS-systemer, i hvert fald WordPress og Shopify, de genererer dem automatisk, og man kan sætte nogle prædefinerede variabler, der gør, at de skriver title tags efter ens behov og ønsker. Hvis man gerne vil lave dem fra bunden af på alle sammen, så kan man gøre det, når man ligesom opretter den her side her, man er i gang med at lave. Vi kan se title tag, det er det, der ligger heroppe. Det er title tagget. Det er en kort beskrivelse af de vigtigste ting, der er på den her side her. Vi ser, jeg har bare taget min forside på mit SEO-bureau. Det er SEO-bureau, speciale i teknisk SEO og organisk linkbuilding. Det var det, jeg synes, der var meget godt beskrivende for min hjemmeside. Jeg har så godt nok ikke noget CTA på den her, fordi jeg synes på forsiden, synes jeg, det skal være mere en beskrivelse af hvad der ligesom er på den her side. Men på kategorisider og på produktsider, så kan det give rigtig god mening at inkludere et CTA. Det kan være køb dem her, eller find dem her, eller læs mere. Et eller andet i den dur. Title tags skal gerne være mellem 51 til 60 tegn lange. Men det bliver faktisk gjort op i pixels. Pixels, det er jo fordi, at forskellige tegn, de fylder mere pixelsmæssigt end andre. Et Å vil nok fylde mere end et I, fordi det er bare større og mere kompleks. Så 580 pixels, og der ligger også nogle værktøjer derude, gratis værktøjer, hvor man kan tjekke, om man ligger inden for det her threshold. Metabeskrivelse, cirka 120 til 150 tegn. 920 pixels er ligesom det, der skal være. Her vil jeg inkludere et søgeord, og jeg vil lave en beskrivelse, en meget kort, ultrakort beskrivelse af, hvad er der på den her side her, inden folk går ind på det, så de kan læse, hvad handler det her om. Og så også en CTA. CTA'en er ikke lige så vigtig i metabeskrivelsen, men hvis det er muligt for den inkorporeret, så prøv at gøre det. Det er jo det, trods alt det folk, de ser her, når de møder din side. Det Google har gjort det sidste stykke tid, det er, at de har omskrevet title tags og metabeskrivelser, og det gør de af den årsag, at hvis jeg bliver fundet på den her side omkring SEO-bureau, hvor den omhandler for eksempel noget omkring søgeordsanalyse, så vil de højst sandsynligt skrive title tagget og metabeskrivelsen om, så det er mere overensstemmelse med søgeord. Så det man kan gøre her, det er, at man optimerer mod de søgeord, eller i hvert fald det søgeord, man gerne vil have siden skal blive fundet på, så vil de højst sandsynligt ikke ændre det, når folk søger på det her. Og så er spørgsmålet, er title tags og metabeskrivelser rankingfaktorer, er det vigtige? Jeg vil nu ikke sige, at det er en rankingfaktor. Jeg vil sige, at det spiller ind i, at man ligesom sender nogle signaler til Google omkring, hvad der egentlig er på den her side her. Jeg vil sige, fordi du laver en title tag og metabeskrivelse, skal du ikke forvente, at du ligger nummer 1. Bare på grund af det. Det har du set før, men det er ikke det, der skal bære eller briste. Men det er meget god best practice, især på mindre sider, hvor man virkelig skal have forklaret søgemaskinerne, hvad er der egentlig min hjemmeside, den handler om. Så er det altså en rigtig god idé at skrive de her title tags og metabeskrivelser. Så er det bare sådan noget oprydningsarbejde. Det er altså meget fedt selv at kunne styre de her ting her. Så det var det for title tags og metabeskrivelser. Vi ses i næste lektion.